Halløjse folkens, og velkommen til den her video. Ja. Vi skal lave en setup video, og det går vi i gang med nu. Til at starte med, vi har tastatur. Der har vi et det er et GXT18. Fanden er det nu det hedder? Sut. Fuck det, jeg kan ikke huske hvad det hedder. Jeg tror I kan finde det, hvis I søger på GXT18 gaming keyboard eller et eller andet. Og så har vi min mus. Ja, det var Trust. Undskyld, det er Trust. Kan I se der. Vi har her mus. Også Trust gaming laser mouse. Vi har noget DPI her. Og rød, det er så altså indenfarve, det er sådan lavt, så der er grøn, det er sådan lidt højere, og så blå, som jeg plejer på, og så er der rød, som er ekstremt meget speed. Vi har nogle højtalere her, det er Logitech højtalere. Jeg ikke lige ved hvad det er, jeg gamer ikke lige så meget lige i øjeblikket, derfor der jeg heller ikke har lavet nogen videoer. Så her er et compounder, selveste maskinen. Der har vi en Razer Predator computer. Den ser sådan very nice ud. Jeg kan ikke lige se noget, men ja, den er pænt nice. Og så her der har jeg også lige undskyld lige larmer. Der har jeg sådan en her Minimouse. Den bruger ikke så tit, men den er meget smart. Den koster kun 100 kroner. Og ja, det her tastatur der kostede 300 kroner, musen 350 og computeren 10.000. Så eller den var tilbudt til 7, men den koster 10 normalt. Og så er en dejlig skærm her. Så ja, det var sådan set alt det. Og husk at gå ind på Benjamins giveaway, og så skriv en kommentar der, og så også subscribe, så vi kan blive færdige med den giveaway. Så hej hej. Det vil jeg lave. Hej hej.